Hvorfor er klimaforandringerne et problem? Klimaforandringerne har gjort, at det er blevet lidt over 1 grad varmere, end det var, før vi mennesker begyndte at påvirke jorden. Og så kan man spørge sig selv, hvorfor er det dog et problem? Altså, jeg kan da ikke mærke, hvis jeg skruer 1 grad op på min radiator derhjemme. Men det er faktisk et problem, og det er der flere grunde til. Mange steder på jorden, der er det allerede så varmt, at det kan være svært at leve i så varme temperaturer, og det kan også være svært at dyrke jorden, sådan at man kan få noget mad. Og hvis det så bliver endnu varmere, så bliver det altså et kæmpe stort problem. Så det er den ene ting. Den anden ting er, at udover at det bliver varmere, så kan varmen også medføre mere ekstreme vejrfænomener. Og det betyder for eksempel, at det kan regne rigtig meget nogle steder, sådan at der kommer oversvømmelser. Og andre steder, så kan der komme tørke, sådan at man slet ikke har noget vand at drikke eller bruge til sine marker. Så sker der jo også sådan noget som, at havisen kan smelte, eller isen kan smelte på Grønland. Og på den måde kan I se, det er ikke bare det bliver lidt varmere. Det er også det, at vi faktisk ændrer vejret og mange andre ting på vores planet. Og det er jo det, der er problemet med klimaforandringerne. Nu er det jo ikke sådan, at verden går under på grund af klimaforandringerne. Men vi gør det rigtig svært for os selv og for alt det andet liv på jorden, hvis vi bliver ved med at lave klimaforandringer. Og derfor så skal vi stoppe med at udlede drivhusgasser.